Er du dus med dronningen? Nej, jeg skulle jo bukke. Jeg kom til at neje. Og jeg ved ikke, hvorfor. Er det ikke svært at huske? Nej, det kan man det altså på ryggraden. Der nejes, der bukkes, der markeres, at vi er ved regenten. Jeg kan huske, at jeg skulle møde hende første gang. Der blev jeg meget, meget nervøs, for jeg havde ikke mødt hende før jo. Ja. Og jeg skulle jo bukke. Jeg kom til at neje. Og jeg ved ikke, hvorfor. Fedt. Og folk stod og grinede, og det var jo på tv, og... Men nej, du så, var det godt, altså, var det nej, godt nej? Det var det godt nej. Det var halv buk, halv nej, fordi... Og jeg havde det virkelig dårligt, og jeg kunne ikke engang huske den der lanché, vi skulle danse, og så blev jeg bare taskeholder, fordi så turde jeg ikke at danse lanchéen, og så... Jeg kan huske, jeg stod og holdt Lisbeth Dahls taske, og så kom Birthe Kær også. Ah, du holder tasker, så har du også holdt min lortebal. Altså...